i det børnetelefon. Prøv lige at trække vejret helt dybt. Hvad er det for et problem, du har med din far? Bliver du bange for ham? Men er du blevet drillet meget i dag, så? Ja, han er kort lunde. Okay, og hvad sker der? Hvordan har du det, når du bliver drillet, så? Hej, det er børnetelefonen. Det er de voksne, der skal have det. Hvad siger du for tyk? Det er første gang, du skal fortælle det til nogen. Jeg er bedre at forstå, hvad du siger. Har du sagt det til din klasselærer? Det er meget, meget ked af at høre. Hvordan døde han? I 5. klasse. Ja, det synes jeg, du skulle. Var det din eneste lillebror, eller har du andre søskende? Er der flere piger, som opfører sig på den måde? Jeg vil rigtig gerne snakke med dig. Det er derfor, jeg er her.